Hej, så er vi klar til at lave påskeæg. Det her det er Dandejs 7940, som er de her tre forskellige størrelser påskeæg. Som vi kan se her, så kommer de til at se sådan her ud. De bliver altså foldet sammen, bliver sådan helt 3D påskeæg. Det findes i de tre forskellige størrelser, og kan samles på forskellige måder for forskellige udtryk. Ja. Sværhedsgraden varierer også lidt af, hvordan du limer dem. Og hvor hurtigt det går, selvfølgelig. Vi kigger på de forskellige måder at limme dem sammen på. Det her det er en måde at gøre det på. Det er den standard måde. Der får man ligesom de her ekstra lag eller lille blomstlignende form heroppe. Og i bunden. Det her det er samme størrelse. Men som I kan se, så er formen en lidt anden. Der har man ikke helt den her ekstra lag af blomster. Eller blomst. Eller stjerne, eller hvad man skal kalde den heroppe i toppen. Og heller ikke nede i bunden. Så det er fordi, man limer færre steder. Så får man det på den måde. En helt anden måde, det er på den her måde, hvor man ikke limer på den ene af siderne af ægget. Så bliver det lidt mere åbent. Som jeg synes ser rigtig fint ud i især metallic karton. Fordi de her sådan syningsstreger eller foldelinjer, eller hvad skal vi kalde dem. De spejler sig og kommer til at se rigtig fed ud. Nu håber jeg, I kan se det på kameraet. Det får det næsten til at ligne, at det sådan sur ind mod midten. Ja. Det er sådan, de ser ud, når man ligesom får dem foldet. Vi lægger dem her op i hjørnet, skal vi ikke det? Som jeg også kan se, så har jeg ophæng i dem. Det skal vi nok komme ind på lidt senere igen. Men det sætter der sig sådan her. De er sådan, så de passer i de små skærmaskiner også, kan man sagtens. Jeg foretrækker at skære dem på min store, fordi så kan jeg skære flere lag ad gangen typisk. De kan laves i karton, så vi skærer et lag ad gangen, men de kan også laves i papir. Det er typisk lidt nemmere at lave dem i papir, fordi det samarbejder lidt mere, når man ligesom skal have dem bukket rundt. De her eksempler er alle sammen lavet i karton. De er lidt mere solide i det, eller hvad skal man sige, de kan holde til at blive kastet lidt mere rundt med. Men majestic papir, og det her det er quizpapir, så vi kan se, fordi man skal bruge rimelig mange per æg i karton, vil jeg anbefale minimum 15, ligesom enkeltstående æggeformer. Majestic papir og papir kan du måske klare dig med en 12 stykker. Men det jeg gør, når jeg skærer ud, det er, at jeg folder mit papir. Så I kan se her, at der er to stykker papir, der er foldet og lagt oven på hinanden. Det afhænger selvfølgelig af gramvægten på dit papir, hvor meget du kan skære igennem. Men det her det er fire lag kvistpapir, og det her det er igen et stykke majestic papir, der er foldet og foldet igen. Så det er også fire lag. Sådan, så det går dejligt hurtigt. Det man dog skal være opmærksom på, når man skærer mange på én gang. Kan se, det her det er alle fire, og de er simpelthen bare lige at buk dem, og så er de til at skille fra hinanden. Der. Jeg håber, I kan se det på her. Jeg har brugt mine mest slidte plader, sådan, så I kan få en idé om det. Kan se, den her den er helt glat. Kan I forhåbentlig se. Mens den her nede bunden, den bliver altså trykket mere, så den har en tendens til at få lidt mere sådan tekstur. Hvis man ikke kan lide det, så skal man jo skære dem en eller to af gangen max. Som man kan se, så kan man også få 6 gange ud af 1 af 5 med den store, 6 gange ud af 6 med den mellem, og jeg har ikke lige styr på den lille, den fylder jo ikke meget, der kan man typisk få fundet små huller eller rester. De kan selvfølgelig også bruges til at komme på kort, bare som påskeæg jo. Så ser størrelsen sådan her ud. Hvis jeg prøver at komme for eksempel på et A8-kort, så kan det jo være ret sødt med de to der. Og en lille bare fordi tekst, eller hvad man nu skal have lyst til. Passer selvfølgelig også på foldemærket på den måde. Den store passer også lige præcis på foldemærket. Det kan også sættes på mini-slim-kort. Det
A7-kort, eller hvad man nu har lyst til. Den, jeg selv synes, der er lidt sjov, det er foldemærket med hullerne her i. Det er 78-58, fordi det passer faktisk med, at den lille passer ind i. Det vil sige, at du kan lave et mærke, sætte en snor igennem, og så have et af de små æg herinde i. Så ligesom at sidde som sådan en 3D-mærke. Du kan selvfølgelig også bare vælge at sige, at en del af gaven det er, at du får et lille ophæng, og så bare hænge den ned med en snor, og så kan den hænge derinde og dingle. Det er en rimelig sød måde at gøre det på. Ja. Størrelsesmæssigt, for lige at tage dem færdige, så har vi 7 cm i højden, 5 cm i højden og 3 cm i højden. Så det er de forskellige størrelser. Til eksemplerne i dag, der kommer vi til at lave det store æg og det mellemæg. Det lille æg, det er lidt pillearbejde at sidde med. Så det er ikke der, jeg vil anbefale, man starter, selvom man kan tænke, det tager mindre materiale. Hvis vi skal starte med det store, så kan I se, at jeg har bare skåret en hel stak. Som sagt, når man skærer flere, det er bare at bukke dem ud og skillade. Sådan der. Jeg kan godt lide at bruge et underlag. Jeg har bare et stykke almindeligt papir her. Så har jeg min lim i en lille flaske, så det er nemt at gøre ramme linjerne. Men ellers er det at tage alle æggene og folde dem langs midten. Det er den eneste linje, der skal foldes. Du kan selvfølgelig folde de andre, så kommer du får du lidt mere kantet udseende, når du folder dem her. Men det er ikke nødvendigt. Jeg plejer bare at gå hjem og folde dem alle sammen. Som man kan se, så det her det er meget gentagende arbejde, så det er altså et godt sofa-projekt, eller nede i campingvognen, eller hvad man nu har lyst til at sidde med det henne. For der skal ikke tænkes alt for meget. Det er bare at have en stak foran sig, måske nogle forskellige skåle, og så folde ud af. Afhængig af hvor mange æg man bruger, så vil du også få tættere eller mere adskilte folder her. Jeg kan se, hvis jeg bare tager den her og trykker lidt sammen, så kan jeg se, hvis jeg havde flere stykker papir, så ville det være smallere, og hvis jeg havde færre, så ville det være bredere. For at I ikke skal sidde og se mig lige med folde hele dagen, så stopper vi der. På standardtype ægget, den jeg synes, der er fint, det er den her med det her. Det er også den, der er sværest at mig at folde. Så det kan kun blive nemmere herfra. Men jeg synes, I skal prøve det med den her. Der er det på den første, hvor man har foldet den sammen. På den, hvor man ligesom lukker sammen, der er det at lime langs den øverste linje der. Og den nederste linje. At man har de der linjer og følger, det gør, at man får sat limen samme sted, hvilket gør, det bliver mere ensartet. Med papir der er det ikke nødvendigt at ligesom holde særlig meget sammen på det. Hvis du bruger karton, så vil jeg anbefale, at du bruger en klemme eller et eller andet lige og sætter på, imens det tørrer, og så er det bare at folde videre til det næste. Så jeg vil lave dem alle sammen. Med limen. Vi tager lige en mere. Det er den øverste stiplede linje og den nederste stiplede linje. Så er det bare at gå igennem her. Sådan der. Og her er det ikke vigtigt, om det er
vi kan se, det her det er bagsiden af papiret, og det her det er forsiden. Det har ikke stor betydning, fordi de skulle gerne være ens. Hvis man har noget, hvor du har kun farve på den ene side, så skal du selvfølgelig være opmærksom på, at de alle sammen bliver ens på den måde. Men det her ens farve betyder ikke det store, om det er den ene eller anden vej, de er foldet. Så. På. Det var 3, 6, 8, 10, 12, 15. Godt. Som sagt med papir, det kan godt være, at du kan nøjes med 12. Det afhænger lidt af det udtryk, du vil have, og hvor nemt du har ved at folde dem rundt til sidst. Det her det er 100 grams kvistpapir, bare sådan, så jeg har noget at gå ud fra. Du kan sikkert også, hvis du har farvet printerpapir, altså 80 grams papir, så kan du også folde dem ud af det. Jeg har prøvet at se, at man kan folde ud af silkepapir. Man kan godt. Det er bare et meget stort pillearbejde, så det er ikke noget, der kræver, at du har tyk papir. Jeg vil bare sige, at det skal være noget, du selv kan holde ud og arbejde med. Så er vi lige ved at være her. Sådan der. Hvis vi kan lave flere æg, så havde jeg nok gjort det her trin for dem alle sammen. Så ligesom lavet samlebåndsarbejde. Ja. Dem her, der vender jeg bare stakken om, sådan så dem, jeg har limet først, de kommer øverst. Og så er det samlet dem to og to, vil jeg typisk gøre. Mit næste er, der vil jeg lime langs den midterste stiplede linje, toppen og i bunden. Så det er den midterste, lidt i toppen og lidt i bunden. Og så er det bare at sørge for, at de passer sammen, og... Fordi den der første foldelinje, den er helt præcis i midten, så går det altså rimelig nemt at få dem her til at passe sammen over det hele her. Sådan der. Igen, hvis I har karton, så skal I nok have sat nogle klemmer på eller et eller andet til at holde det sammen. Det er ikke så nødvendigt med i hvert fald det her papir. Igen, det er den midterste linje. Det er toppen. Og det er bunden. Sådan der. Og så er det bare at samle en ordentlig bunke af dem. Vi laver ikke tv-køkken i dag, for at I alle sammen har mulighed for at sidde og gøre det sammen med mig. Så det eneste tv-køkken, det er, at jeg har skåret dele noget. Oh, den er gået op. Så kan vi lige lime igen hernede. Som I kan se, så gør jeg alt, hvad jeg kan, for at de her, de
passer sammen i hjørnene. Det er for, at det bliver så lige og pænt som muligt. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan se hernede på mit underlag, men der kommer faktisk lidt lim ud, og det er jo, fordi vi har skåret huller igennem papiret. Så når vi limer over den samme linje, så vil det naturligt komme en lille smule lim ud igennem. Det er derfor, jeg har mit underlag på, og ikke direkte på bordet. Hvis du bruger en glasplade, så kan du selvfølgelig gøre det direkte på den, og så bare skrabe eller nulle limen af til sidst. Og så kunne det gerne være sådan, hvis du bruger 15, så sidder du tilbage med en, der ikke er blevet limet på. Den limer vi bare til den første stak her. Og så kunne det gerne passe med, at der er 6 stakker tilbage, der skal lige sammen, så de er i stak 4. Sådan der. Grunden til, at jeg sidder og limer dem sammen sådan i stakke her, det er for at undgå, at ryggen her, at den kommer til at skubbe sig. Det jeg personligt oplevede, da det var, at jeg skulle sidde og samle, det var, hvis jeg samlede dem alle 15, hvor jeg bare sad og limede en på gangen, så blev det nærmest sådan, så at de til sidst blev sådan helt trappeformet. Altså, de blev ikke helt lige. Den forskød sig ligesom sådan, så at den. Nu er det her så overdrevet. Men den blev ligesom sådan der, at den blev ikke lige herude i ryggen. Når du har færre, så er det lidt nemmere at kontrollere, at de alle sammen bliver samlet pænt. Og der er det jo bare at holde øje med enten at bruge 16 i stedet for 15, så du har det lige antal. Og ellers er det jo bare at holde øje med, at man har de der ekstra. Når man har brugt det der samlebåndsarbejde. Sådan der. Så har vi en stak, hvor der er 3 dele i. Og 3 stakke, hvor der er 4 æg i. Godt. Så er det bare lige dem sammen. Så det er meget sådan. Gentagelser, og det er igen de samme steder, midten og i toppen og bunden. Her der kunne du godt samle de forskellige stakke. Efterhånden her, så synes jeg, det er til at overskue, at det bliver rimelig lige. Fordi du har også mere kant og ligesom holde ved. Sådan der. Og sådan der. Her vil jeg finde et par klemmer. Og sætte på. Og så giver det god mulighed for at tørre. Sådan der. Hvis du har mulighed for det, så lad det tørre natten over, for eksempel. Ellers du er klar til med din næste æg, for eksempel samle det næste æg, så vi så lige har mulighed for at tørre derinde imellem, fordi det næste vi skal, det er, at vi skal have det foldet rundt, hvilket godt kan hive lidt i de der limninger.
beskidt på at lave ophæng. Jeg tænker, det er det, vi skal gøre imens. Jeg bruger enten en snor. Den binder jeg bare knude på. Det her, det er bare et stykke bomuldsgarn. Du bruger lige præcis det, du vil. Der vil jeg bare binde knude på. Og så er det at tage en gang limpistol og trykke den ned i, når vi skal have den der ned i, når der er tag. Eller I kan bruge de her fine ægophæng. Jeg håber, I kan se, at de kommer i sine to dele. Det er ligesom sådan en lille fjeder, lignende ting her. Og en, det der hedder en perlekappe. Den er rimelig rund i det. Så for at få den til at passe ægget bedre, det er jo en smagssag. Sådan der ser den ud direkte fra pakken af. Også sød. Jeg kan godt lide, at den passer lidt mere på ægget, så jeg har mast den lidt. For at gøre det, der har jeg fundet nogle, noget mosgummi. Det er ligesom for, at den bliver beskyttet, så den ikke bliver helt flad. Du kan også bruge en mussemotte, eller hvad det nu skulle have liggende, der kan jeg lige efter. Og så har jeg bare noget med en rimelig flad bund. Hvis du har sådan kugleværktøjer til at forme blomster med, kan du sikkert også bruge dem. Og så masser jeg egentlig bare direkte ned oveni. Kan jeg så se, så udvider den så lidt. Og så er det bare at gøre det, indtil man er tilfreds med formen. Jeg håber, I kan se, der er lidt forskel. Sådan der. Og det kan man blive ved med, indtil man er tilfreds. Og så i forhold til ophænget, så er det bare at tage de her sådan fjederben her. Og der er et hul i midten. Og så stik den ind igennem. Hvis du gerne vil være sikker på, at den bliver siddende i ægget også, så er det jo bare at komme en lille smule limpistolslim ned i ned i toppen af ægget her, og så sætte den i. Ja. Og der kan du selv vælge, om du vil have ophænget til at være i den brede ende, eller i den smalle ende. Hvis du bruger papir, så kan det godt være, at du skal passe lidt på, når du sætter den i. Men det burde gå. Ja. Hvis vi så tager dem her, de burde have været okay tør nu. Så er det at tage hver sine sider. Og så folder man lige så forsigtigt ud her. Sørg for, at de alle sammen folder pænt ud. Og der skal man jo huske, hvad anden er lige med sammen. Sådan der. Kom så. Undskyld. Sådan der. Og så kan I se. Så det er det, vi gjorde som altså trin nummer 2. Det er det samme, vi skal gøre for at lime dem sammen. Så det vil sige, at vi er på grund. Måden, jeg gør det på, det er, at jeg har ligesom en finger heroverfra, der trykker på den der side. Og så har jeg min tommelfinger på den anden side. Det gør, at jeg næsten kan trykke dem hele vejen rundt. Det her, det er 15 stykker papir. De bliver altså lukket noget nemmere end 15 stykker karton. Fordi kartonen arbejder ligesom... Den vil ikke så gerne bue herinde. Så den vil slås lidt mere imod. Hvis I har så tyk karton, at I har svært ved at få den bukket rundt, så tilføj et par æg mere, eller et par lag mere. Så bliver det altså rimelig meget nemmere at bukke den rundt. Se, det her, det går så nemt, så det er derfor, man godt kunne... vælge at bruge færre, når man bruger papir. Men så er det bare, jeg tager det lidt i trin, så jeg tager den midterste her.
Og får det rundt. Vi har de der pincetter af den her type, det er ligesom, hvor man der lukker, når man giver slip på dem. Så de er rimelig nemme at bruge. Du kan også bare bruge en klemme. Men fordi jeg har midten limet der, så er det jo rimelig nemt at tilgå toppen og bunden herfra. Så er det bare at lime lidt i toppen. Lige sørge for, at man har fat i det rigtige lag. Sådan der. Og sætte den på. Og det samme i bunden. Skal jeg lige finde det rigtige stykke papir. Der. Og der. Sådan der. Og så er det bare vent på de tørre. Og så sæt ophænget i. Mens det tørrer, så kan vi kigge lidt på den lidt nemmere måde at lime dem på. Der skal vi igen have fundet 15 stykker. Eller vi kan prøve med 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobbelt tjekker lige. 2, 4, 6, 7. 12. Ja, som I kan se, så er det her majestic papir, det er en 125-130 grams. Og der er det igen bare for det på midten. For det på midten. Det er gennemgående for alle æble. Det er, at man folder på midterlinjen her. Her, i stedet for at ligne på, på toplinjen og bundlinjen, så den her gang, den hvor vi folder sammen, der limer vi på midterlinjen. Sådan der. Så det er altså langs den der stiplede linje, der er her. Jo mere præcis I er med, hvor limen ender henne, jo mere ensartet vil det blive ude i ude siderne her. Så de rammer de samme steder. Fordi I har linjer følge, så burde det blive rimelig præcist. Ikke at I skal kunne panikke over, hvis I rammer 1 eller 2 mm ved siden af.
Godt. Det var den første omgang. Den næste omgang, hvor vi limer delene sammen, da limer vi langs top- og bundlinjen. Og her tror jeg, jeg vælger at bruge clips. Clipsen eller klemmerne er jo bare med til at holde sammen på det, sådan så man er sikker på, at de limer godt sammen. Sådan der. Og vi gentager, skal jeg huske, hvad det er, jeg er nået til. Det er top- og bundlinjen. Men de er bare med til at holde sammen på det, mens det tørrer. Og det er fordi Majestic karton her, det er en lille smule mere glat i det, end krispapiret er. Jeg er sikker på, at dem af jer, der slapper af med sådan noget her, jeg kan virkelig nyde at lave dem her. Jeg synes i hvert fald, det er sådan helt meditativt at sidde lige med dele sammen. Det er virkelig afstressende. Godt. Og så gentager vi jo bare, ligesom sidst, vi samler flere stakke. Det igen, det er jo bare at fortsætte med dem, som er under også. Sådan der. Så kan vi se, hvis man ikke passer på, så bliver de skæve der. Så lige sæt en finger på og tryk op imod. Og når vi bruger det lige antal, så er alle stakkene de samme. Så på det her tidspunkt, det er jo det eneste at holde øje med, det er, at man ikke får samlet nogen sådan, så de ikke matcher. Sådan der, og den passer på sådan der. Man kan jo også, i stedet for kun at lave dem med ens farve, så kan du jo lave i flere forskellige farver også. Så den hele regnbueeffekt. Sådan der, og den sidste. Så.
Sådan der. Så kan vi vist godt lade den ligge og tørre lidt. Og så kan vi passe kigge på den her. Så kan vi se. Der kan godt risikere at komme en lille smule lim ud i toppen her. Det plejer jeg bare at fikse ved at enten bruge min finger eller pincetten her. Sådan der. Ellers bliver det jo rimelig skjult, hvis du bruger ophænger. Så hvis vi prøver at komme ophænget i her. Når det er papir, så plejer jeg lige at klemme de der to spidser sammen. Kom dem ned i. Sådan der. Hvis du bruger karton, så kan de godt blive lidt tunge i det også. I hvert fald de store her. Så kan det godt være, at du skal have lim hernede i. Men ellers er det jo sådan der. Og der kan vi jo også komme snoren i. Sådan der. Og det var den, der lavede blåserne der. Hvis du ikke kan lide det her nede i bunden med limen her, så skal du bare passe på med, at din lim ikke kommer særligt tæt på kanten hernede. Ja. Og vi satser og ser, om den her den vil folde sig ud. Ja. Ja, lige så forsigtigt. Og der skal vi så huske hen i enden, der kan vi ikke tage fat på midten, fordi der er den jo lige med sammen. Så der er det de her to yderste. Men igen, jeg sætter en finger på den her side og skubber den der vej. Og tommelfingeren på den anden side. Og så ligesom trykker på midten. Så skal den gerne begynde at folde sig sammen. Så er de her to steder, vi skal have lige med den her. Der og der. Og så burde det passe med, at du bare kan tage to klemmer ind fra siden. Sådan der. Kan se, den er lidt mere simpel i toppen og i bunden. Hvilket også gør den nemmere at komme til med clips og så videre. Ja. Og den sidste slags æg, den der, den er enormt simpel. Det er at tage, jeg tror jeg har sted mellem 6 og 7. Kan man selvfølgelig også tage lige så mange man vil. Hvis vi bare tager 7. Og der er det helt simpelt. Bare fold dem sammen. Og så på den yderside. Der er det lige på hele ydersiden. Og sæt dem sammen. Så sætter vi også bare clips på. Og der kan det godt være, at du kan se, for at jeg kan få dem til at passe pænt sammen foran her, så virker det bedst for mig, at den vender op af den kant. Det kommer lidt an på, hvordan man kan også sige. Der er måske nogle af jer, der vil synes, det er nemmere, at I kan banke den ned mod et bord. I må ligesom finde jeres egen stil. Og så er det bare at gentage med hele ydersiden.
Sådan der, og de to stakker sammen. Den får der næsten sig selv ud. Så. Jeg har nu bare klipset fra det der, ikke? Og der er det rimelig nemt. Som I kan se, der er jo ikke noget modstand, når vi folder det der rundt. Så der er det bare at tage den sidste ende og lime den sammen. Og der kan jo være, at man lige skal holde øje med, at kanten faktisk kommer helt op til kanten. Og at det bliver trykket helt sammen ind til ryggen herinde, eller hvad skal vi kalde den? Sådan der, og en på der. Hvis I gerne vil have det set lidt mere fyldt ud, så er det jo bare at lime flere af dem sammen også, og åbne på den her måde her. Men der kan I se, der er der ikke særlig stort hul her, så der vil jeg enten tage en nål og trykke en snor igennem, sætte en o-ring i, eller hvad man nu har lyst til. Det kan også være, inden man samler den, og lime en sytråd eller noget ind langs ryggen på den. Sådan der. Så man kan se, hvis man laver det med karton, hvilket er nok det, jeg ville anbefale, så får I et lidt større hul, fordi der er lidt mere materiale, så kan I godt bruge ophængende her. Godt. Og det var der, I ligesom får de her syninger synlige. Ja. Det er de tre forskellige typer A. Ja. For at gøre det nemt for jer at huske det, hvordan man samler de forskellige, så vil jeg anbefale jer, at I laver jer et lille stykke værktøj. Og det er sådan set bare et æg, der er skåret ud i karton. Og det er sådan set bare jeg samler vejledning. Se, den her, det er til det første æg. Det er den der. Der har jeg simpelthen bare markeret, hvad for nogle linjer jeg skulle lime på og folde. Og gjort det samme for ydersiden. Og så skrevet små ettaller og totaller. Så det er den, der blev til den der. Og dem opbevarer jeg sammen med mine dies, sådan så næste gang jeg skal lave dem, jeg også kunne huske, hvordan de skal samles. Det her, det er den der. Det var jo først lige med midterlinjen. Folde og lime de to stiplede linjer. Det var den, hvor der ikke var pynt i toppen her, eller hvad skal man sige. Og den sidste, den er jo meget simpel. Folde og så lige med hele. Nu skal jeg have det rigtige. Og så lime hele siden. Ja. Så jeg glæder mig til at se, at I får lavet påskeæg derude. Uanset hvilken type I vælger, eller om I blander dem, eller hvad I nu har lyst til. Så synes jeg altså, det bliver rigtig, rigtig sød. Men jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Den her, den i papiret, den giver nemmere efter. Det gør kartonet ikke helt på samme måde. God fornøjelse med det.